Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi er stadigvæk nede hos Anne Gro Haslund i hendes fine værksted, hvor hun også tager imod, fordi man kan få lavet håndlavede smykker med et personligt twist, fordi at det her, man kan komme og tage nogle af sine forskellige smykker eller sølv- eller guldgenstande med, og så kan man tale med Anne Gro om, hvad man godt kunne tænke sig. Og vi skal også i det her program skal vi over og se en udstilling over på Galleri Reis, hvor der er forskellige smykker af det faste design, som Anne Gro har, men vi er ikke helt færdige hernede i værkstedet. Anne Gro, vi talte om sidste gang, at du har indrettet det her værksted, så du også kan modtage kunder og gæster, der har lyst til at snakke om, hvad de kunne lave. Ja. Og det har du blandt andet fået hjælp til fra det projekt, der hedder 588, som har kørt ned på Møbelfabrikken, som er sådan et iværksætter-startup-projekt. Ja. Og du har fået noget hjælp fra Charlotte Storm, som har Storms Rum, til at lave noget indretning. Altså du laver både helt personlige smykker, men du laver jo også nogle serier. Og heroppe, der hænger der nogle af de ting, du laver, du er glad for. Mm. Dine champagnebobler. Ja. Der er de tre ringe derhenne med champagnebobler på. Og så hvad er det ellers, vi har heroppe? Jamen, det er halskæden i midten. Her er noget guld fra en morfar, som man ikke helt havde kunne identificere sig med. Så er der en vielsesring fra svigerfamilien. Og alt det er blevet lagt sammen til en lille historie. Det par her, de har en mor og en far, og så har de tre små børn. Og det er ligesom hendes historie med den store blade, den lidt mindre blade, og så beskyttet. Ja. Ja. Så det er ret fint. Ja. Og ørestikkerne derovre, det var faktisk en dame, som er blevet skilt, og som havde en fin guldring med en fin diamant i. Ja. Så hun tænkte, jamen altså, den går hun jo ikke med. Og det var vielsesringen. Hun havde det egentlig okay. Hun havde det godt nok med den vielsesring, og det, der fulgte med, de har fået børn. Så hun fik lavet dem om til ørestikker. Og så sidder der så diamanten bare i den ene. Ja, det er jo smart. Så ja. Og det passede nok jo. Ja. Og den der med julieparret der, det talte vi om sidst. Ja. Men den anden planche du har hængende, at det er faktisk også vielsesringen, men hvor der er blandet sølv og guld sammen. Ja. Og en af de ædelsten, de selv havde, er brugt, og så har du kunne tilføje, det kan man så købe hos dig, at få tilføjet. Jeg bestiller hjem, så det er ikke noget, jeg har liggende, fordi det sten kommer i mange forskellige størrelser og kvaliteter, så det er hele tiden individuelt, hvad folk de gør. Så hvis der er nogen med tyvagtige tendenser, der ser det her, der tænker, hold da op, hun har huset fuld af guld og sølv og ædelsten. Ja, det har jeg ikke. Det har du ikke. Og er der ikke også noget med, at du har et sikret rum, hvis du har bestilt nogen hjem, du skal arbejde med? Ja, det har jeg. Ja. Men det er lidt en skæg historie, fordi ham, der byggede huset her i 52, han var politimester. Og så han har lavet et armeret rum her i kælderen til hans våben. Ja. Så vi har et våbenrum, som er sikret. Det er sjovt. Ja, og det er næsten skæbnen, at vi skal bo her. Og der kan du så, hvis du lige har en lille diamant, så kan du lægge den der ind. Ja, så lægger den der, ja. Og så her til venstre, der er så en ring, hvor der står kys på. Ja. Så det er også noget, du kan lave, hvis man vil have stående. Det er en af mine designs, og den er faktisk meget populær. Ja. Og det er folk, de falder for den, fordi at det, der står kys på, den yderste ring, den bevæger sig, den kører rundt om, om den inderste ring. Så det bliver sådan en ring, man sådan står og leger med, og man kan høre den, når man har den på. Så, hvordan kan den det? Altså, hvordan kan den bevæge sig? Jamen, den sidder løs rundt om, men den falder ikke af. Den falder ikke af, nej. Okay. Og det er jo noget med, at den underste ring har jeg banket ud, så den lige bliver en lille smule større end den yderste. Ja. Så, ja. Det er jo utroligt alt det, du kan. Nu vi talte om sidst, at
at du oprindeligt du er uddannet syerske og folkeskolelærer, og så har du så taget kurser, men du arbejder jo fuldstændig som en guldsmed gør. Altså, det er jo ikke, der er mange, der kalder dig smykkedesigner, der sidder og limer nogle stykker sammen. Smykkesmed kalder jeg mig selv. Ja, men du er smykkesmed, og som vi så i det sidste program, så behersker du jo alle de ting, man skal beherske som guldsmed. Så, men, og du uddanner dig sådan til stadighed også inden for ja, faget? Ja, det gør jeg. Jeg har lokaliseret en lille skole i København, som udbyder weekendkurser. Og det er fra tidlig morgen til om aftenen. Så der tager jeg over en gang imellem i weekenderne. Og der er, de kalder det for Danmarks hemmelige guldsmedskole. Okay. og der er nogle... Der er nogle af Danmarks bedste guldsmed og sølvsmed. Så når jeg tager det over, så er det ikke til formål for at lave noget til mig selv, men simpelthen for at suge til mig og sige, at jeg har brug for at vide lige præcis det her. Hvad for noget værktøj skal jeg bruge? Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Så det er bare målrettet? Så, ja. Så jeg løber rundt, efter de der guldsmed og kigger alle de andre. Og så tager jeg hjem, og så arbejder jeg. Ikke? Så du er egentlig en sådan en stykvis mesterlærer, kan man ja, sige. Ja, sådan lidt. Ja. Fordi som vi også talte om sidste gang, så har du jo, du bor her med din mand og dine tre børn, og den ene af din søn har et meget sjældent handicap, så du er nødt til at være her meget, men du er så også meget afhængig af, at når du skal de ting, at din mand han tager over. Ja, han tager over, men altså jeg også over, vi sin del. Ja, altså ja. Vi er et godt team, altså på den måde og hjælper hinanden og giver plads, og han kan jo se, at når jeg får lov til at arbejde med mine hænder og lave nogle kreative ting, så blomstrer jeg og har det godt. Ja. Og det er jo også der, hvor jeg får ro. Altså vi er jo tit på hospitalet med vores søn der, så det er rigtig lækkert, at du kan sætte sig her og tømme hovedet og arbejde og udvikle mig. Du har en historie om den planche her bag ved dig også. Ja, men den er ret sød, fordi at det her sølv her, det er noget, jeg har leveret af Sterling Sølv 925. Men historien bag det er faktisk den sten, der er kommet, som kommer fra et sted oppe i Sverige, hvor de havde et jernbrug i gamle dage. Og det restprodukt, der kommer, når man udvinder jern, kalder man stenslakker, og det har den her grønne farve. Og det her, det er stenslakker. Og barnebarnet til de to piger her har været oppe og set, hvor familien kommer fra, og har fundet det her lille stykke slakker, som har ligget i hendes skuffe i 10 år og tænkt, jeg skal have det indfattet, fordi at mormoren der faktisk fik lavet flere smykker med det her. Ja. Så det var også et mål for hende. Og hun syntes, at den grønne farve var rigtig fin, men den var ekstra smuk lige på den lille kant der. Og så blev vi enige om, at jeg så skulle lave de her huller til indkigget til den farve, når hun har det på. Så det er et stort, fint armbånd med den grønne sten. Ja, og den er så stor. Ja, den er faktisk, den er rigtig stor. Ja. Altså, Så det er sådan en ret sød historie, og så synes jeg, at de to piger, det er et lille stykke Sverige og et lille stykke mormor. Ja, præcis. Ja. Nu, det er så også en lille bid fra undergrunden i Sverige. Der er jo flere andre her på Bornholm, der så gør sig i også at bruge noget af den bornholmske granit. Ja. Har du nogensinde overvejet det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, der er der nogen, der siger, at det kunne da godt være, det kunne være skægt at komme ned til dig. Men det er ikke noget, jeg gør på den måde, at jeg går ud og finder mine sten selv. Men hvis folk det kommer med et eller andet, så vil jeg gerne gøre det for dem. Men det er ikke en del af mit design. Nej. Jeg laver nogle andre ting. Ja. Ja. Anne Gro, det er jo meget vigtigt for dig, at kunne dels genbruge det, fordi der er en historie i det. Mm. Men det har jo også sådan en klimamæssig grund, at du skal bruge igen. Det er jo ikke, det kan jo, altså guldsmedfaget kan jo være noget giftigt noget. Ja, men det er det også. Prøv lige at fortælle os lidt om, hvad det kan indebære, når man ikke er bevidst om, hvor det kommer fra. Men altså selve udvindingen, altså det er jo et grundstof, både sølv og guld. Og guld er det er voldsomt belastende. Man har jo gravet rigtig meget efter guld. Og i gamle dage var det jo sådan, at når du
sådan en stor klump sten fik du alligevel god klump guld ud af. I dag er det jo marginaler. Så derfor er det jo bare, hvorfor er der, og der er så meget guld her, så, som ligger i skuffer og er gået i stykker, eller stenene er faldet ud. Så det er også at genbruge, ikke? Ja. Men det er jo så de her champagne-ringe, ja, hvor vi så sidste gang, hvordan du laver de der fine bobler af restsølv. Og det kan selvfølgelig også gøre af restguld. Ja. Men vi skal jo over og kigge på flere af dine smykker, som er udstillet over på Galleri Rest. Det skal vi. Så der vil vi tage over nu. Det er jo ikke så langt herfra. Så er vi kommet ind i Galleri Rest. Mm. Det flotte store galleri, som ligger her i Rønne i Bornholms Tidendes gamle trykkerihal. Ja. Det er ikke altid, at folk lige har det med at kunne finde herind, men det er synd, fordi der er jo nogle rigtig flotte udstillinger. Ja. Og du er så kommet på gulvet, som det hedder, i udstillingskredse med dine smukke smykker her. Og vi snakkede om dine champagneringe i dit værksted. Mm. Her har vi en samling. Jeg har en lille samling, og den har jeg lavet med henblik på den her udstilling, så folk kunne se, hvordan de ser ud. Ja. Fordi jeg har jo ikke mine smykker nogen steder, jeg har dem jo på nettet. Så nogen siger sådan, nå, men hvordan ser de ud, og hvor store er de egentlig, og ej, er de ikke større? Mm. Så derfor så har jeg lavet sådan lidt et udvalg, hvor man kan sige, det her, det er sådan en klassisk simpelthen pandebobblering, som jeg har her, hvor man kan så sige, den der er hernede ved siden af, der har jeg lavet nogle meget store bobler, for ligesom at sige, når man, de kan også godt se sådan ud. Og en lidt mindre, hvor man kan sige, der er tre store, men så er der ikke plads til på samme måde at sætte alle de små bobler ved siden af. Der kan man også se, at der faktisk, altså i boblerne er, er små prikker også. Ja, den her strukturer når jeg sidder og smelter de gule. Ja. Ja. Ja, fordi de jo ikke, der er jo nogen, der støber deres støbekugler. Ja, ja. Men altså, hvor de så er sikre på, at de alle sammen er helt ens. Ja, fuldstændig lige store og helt lige runde. Ja. Men det er ikke din mission. Men det er, ikke det, jeg, det er jo ikke det, jeg gør. Og jeg kan godt lide, at de har den her foranderlighed, og at de ikke er ens. Og det kan mine kunder også godt lide, når det er det, de siger til mig, når de kommer. Ja. Det må ikke være for, de skal ikke være for regelmæssige, og det må gerne se lidt tilfældigt ud. Ja. Mm. Ja. Og her er den så kombineret med en stor, flot sten. Ja, stor, flot opal. Ja. Og det er jo også for at sige, jamen, der er selvfølgelig mulighed for, at man lægger stenen ned i boblerne, men man kan også godt gøre det på den måde og få et andet udtryk. Hvor det jo egentlig er så, at stenen, der bærer udtrykket. Mm. Nu er det her jo ikke nogen, hvor der er nogen, der er kommet med tantes gamle ring. Altså det er nogen, du har lavet til din egen kollektion, så du skal ud og hente, finde noget sølv, og du skal ud og hente nogle ædelsten også, eller halve ædelsten, nogle af dem. Så det må du ud og købe. Ja, det gør jeg. Ja. Jeg køber jo Sterling sølv 925, fordi det synes jeg, at når man sælger det på den måde, så skal det også være, når man sælger det som nyt sølv, så skal det også være Sterling sølv. Ja. Men hvis man nu har, der er jo mange, der lægger sådan stor betydning i ædelsten også. Så hvis man er nogen, der sådan lige den der månesten eller et eller andet, så kan de godt komme til dig og så bestille i det. Så tager jeg enkeltvis hjem fra min grossist. Jeg har en grossist, hvor jeg kan købe enkeltvis. Ja. Ja. Altså, vi har jo taget montren af, fordi at vi skulle kigge på dem. Pille altså, dem. Det her, det er jo ikke er meningen, at gæster bare skal pille. Så må de snakke med dig, hvis de skal prøve at ringe. Ikke? Ja. Ringe, det er jo også, vi er meget forskellige i størrelsen jo, på vores fingre. Det er lige præcis det. Så du kan jo heller ikke, altså så skulle du have
kæmpe udvalg, ja, hvis man lige skulle gå hen og prøve, det, ikke? Det gør jeg ikke. Men her, den har jeg så tilladt mig at tage af, fordi det var den, vi talte om på billedet på dit værksted. Ja. Det er kysseringen. Ja, kys. Ja. Og den kan man... tager lige på lillefingeren her. Den kan man sådan sidde og snore med, så, når man keder sig. Ja. Og du har selv lavet det design med, at den kan køre og ikke falder af. Ja. Ja. Og så er der også nogle små, der er ikke kun kys, der er også små bobler på her. Og så er det er jo sådan meget utvetydigt budskab, hvis man forærer sådan en væk. Ja. Det vil ikke være så tosset at få sådan en gave. Men sådan nogle har faktisk også lavet både som gave, men også som et enkelt kærestesæt. Ja. Hvor manden han så ikke havde de her kuglerboller og boblerne på. Så den fik sådan et rent udtryk. Men stadig kys. Ja. Men med stadig, ja. Ja. Du kunne i princippet også skrive noget andet, hvis det var. Ja. Ja. Jeg har jo også lavet dem med den bornholmske udgave, hvor der står tjøs på. Ja. Ja. Ja, det var også fint. Men du giver den også i lidt større. Ja. Det gør jeg. Som krioler, eller... Det er faktisk en kriol, og så nogle af dine bobler på. Laver du også selve ringen? Du laver det hele? Ja. Altså, det, jeg køber selve den stik, som man har indøret, og så bagpladen. Ja. Men jeg bøjer selv øreringen. Ja, det er jo også vigtigt, at... Fordi så kan jeg få den i den størrelse, jeg gerne vil have. Selvfølgelig. Ja. Ja. Men du er jo håndværker til grunden. Så. Ja. Men det er så den ene af de fire serier. Og der er også fine små ørestikker her med og uden sten i her. Jeg tager lige en op også her. Som vi kan se, så det varierer også lidt. Jamen, det er utroligt forskelligt, hvad folk de vil. Ikke? Fordi, vil vi ikke have smykker uden sten? Eller vi behøver ikke alle de der sten, og det er fint nok. Ikke? Så det er jo det her med, at det kan se så forskelligt ud. Og det er det, jeg gerne har ville vise med den her kollektion. Ja. Så for champagneboblerne, du har sådan en noget med, at man skal nyde nuet, som champagnebobler. Ja. Ja. Det er de rigtige ting. De gode ting i livet skal man huske at værdsætte. Hvor skal vi så gå hen næste gang? Du har jo fire forskellige serier her. Ja, men så synes jeg, vi skal gå herover. Ja. Din næste af din egen serie her, det er... Det er noget med noget horisont og himmellegemer. Ja, det er det. Og det er jo den her rene inspiration, hvor man kan sige, champagneboblerne er jo det her med os følelserne indeni, hvordan man skal huske at tage de gode ting frem. Og det her er jo så oplevelserne, hvor man kan sige en god tur til havet, som der er jo rigtig mange, der gør på Bornholm. Ja. Og ser en solnedgang eller en solopgang og kigger på månen. Så jeg har udviklet de her ringe, som vi også kiggede på nede på værkstedet. Det er sådan en, du har på. Ja, det er sådan en, jeg har på her. Ja. Som jo vipper. Og der har jeg lavet tre forskellige, hvor den ene er sådan en luksusudgave med 14 karat guld på solsiden. Og så med sølv på bagsiden, og med en topaz som måne. Som månen. Ja, så der er en glimter, ikke? Jo, og det er sådan en lille slebet sten. Ja, det er et slebet sten, ja. Så jeg kan huske, at jeg så dem her, da dengang du præsenterede dit projekt på 588. Ja. Så tænkte jeg, fordi i stort, jeg kunne slet ikke lige få til at passe, det var en ring. Men den kan jeg endda passe. Mm. Det der med guld, jeg lige kunne passe. Ja, det var heldigt. Og så kan den stå op. Ja, men egentlig så vipper den mere frem og tilbage. Så vipper den en vej, så den kan vippe den anden vej. Ja. Så. Og faktisk utroligt nem ringer her på, fordi lige meget, så når du, hvis du hænderne ned i en taske, så vipper den bare op, og så vipper den ned. Og jeg synes, det er en af de ting, som jeg godt kan lide, når jeg designer smykker, det her med, at der er lidt overraskende, og der er lidt foranderlighed. I dem. Og du har ørestikker, og du har også kreoler med en lille... Ja. Oh, ja.
Og de har jeg jo siddet og fræset okay. med en lille, ja, ja. En lille dobbeltkejl fræser hedder det, ja. For at sidde og tegne ned i sølvet. Ja. Og er det også noget måneinspiration? Ja, det er det. Det er det. Og det er jo igen, det er den to-lags halssmykke, hvor jeg har præget den underste, men med varme, så det ligesom bobler en lille smule ud, inden det trækker sig sammen. Og så har jeg lagt en hulplade ovenpå. Okay. Og hvor man kan sige, at den her, ligesom den er jo modsat, faktisk ja. Den helt modsatte, ja. Hvor man kan sige, at der sidder hullerne så der. Ja. Det er jo for altså forskellige udtryk, ja. Den samme teknik. Så det synes jeg er meget, det er meget skægt. Ja. Ja. Det kunne være, du også skulle lave dem i øreringen, så der var en af hver. Nå ja, det ja. Så har du også armbånd her. Ja. Nu står de lige så fint. De står de så fint, men jeg har selv sat dem. Ja. Men det er jo også, den her er inspiration, ligesom de her er ja. Måne og himmel, så er det her nordlys. Det er nordlys, og når man, ja. Når man, hvis du ser, når du vipper det frem og tilbage i lyset, så vipper lyset ned i ja. Alle de her revner, og det synes jeg, det ser rigtig flot ud. Ja. Og så den der er jo egentlig, igen, ja. De her bobler her, ja. Ikke? Som, Og så dit, det er vel også, kan vi også godt sige, det er karakteristisk for dit design, at det er, altså det er måske nok lige, men det er stadigvæk altså sådan helt ja. Håndlavet og unikt. Ja. Der er ja. Ikke nogen, der er ens. Ja. Nej. Så. Men nu talte du om havet, så vil det jo være passende, at vi kan kende til din tankserie. Ja. Her kan vi se, at det er tanken, for du har lagt lidt, og den har selvfølgelig lige fået en lille sølv. Sølvsnor omkring. Ja, ja. Ja, ja, det er der skal der være gennemført. Ja. Ja, men det er det. Og det er jo igen det her med strukturen, som er interessant og inspirerende. Og det startede med den her ring, jeg godt kunne tænke mig at lave en stor cocktailring. Statementring. som både jo bevæger sig, men også som siger noget lyd, uden at have den på, ja. Og det skaber opmærksomhed. Ja. Og der bruger jeg jo også de her boblede eller smeltede overflader, som lige gør, inden at materialet det trækker sig helt sammen på grund af varmen, så begynder det at boble, og det giver nogle meget lækre overflader, synes jeg. Så det der, at du skal være sådan helt... helt parat, altså du parat til at tage varmen væk, ja, ja. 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 Og stadigvæk give det lige præcis så meget, at det begynder at kanterne altså bliver bløde, ikke? Jo. Ja. Og men det udviklede sig så til ja til lidt til mindre smykker, fordi det er jo, jeg ved jo også godt, det er en ring, som der måske ikke er så mange, der har lyst til at bære. Fordi den er stor. Ja. Så jeg har lavet lidt mindre ting. Ja. Og faktisk også den, sådan den, en, jeg selv har på, som jeg så har lavet ja. i guld. Ja. Hvis du lige ja. Holder stille her, så kan man kan også godt så se forskel. Altså faktisk på afstand, det er ikke sådan guld, den er ikke så mørk guld. Nej. Men du kan tydeligt se det, når du har ja. En sølv ved siden af. Ja. Ikke? Og der er en lille sten i. Ja, der er en lille sten i, og ja. Der er jo så, hvad kan man sige, kuglen, den sidder jo så i sit eget led i vedhænget. Og så, sådan her? Ja. Jo, så det er to dele der. Så det er to dele, ja. Men det er jo, og som er samlet i en. Ja. Så man kan sige, smykket er sådan. Ja. Ja. Så der er også lidt bevægelse i der. Ja. Vi kan lige se ringen i sølv her nu. Vi er i gang. Ja. Så der er en sølv og en guld. Ja. Så du er selvfølgelig inspireret af naturen også. Ja. Det er, som Bornholmer. Som så mange andre, ja. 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 Men også lige så meget det her oplevelsen, når man går. Ikke? Så, og havet, og hvordan ser havet egentlig ud inden nedenunder, når vi er ude at bade om sommeren. Ja.
Og det er spændende, synes jeg. Og naturen, det har også inspireret din næste. Hvad hedder den her serie, Anna Gro? Jamen, den kalder jeg for Rundt om søen. Og det er jo selvfølgelig der, hvor vi går tur. Det er jo meget ofte i naturen, men det er også lige så meget en der, hvor vi får nogle oplevelser, eller hvor vi slapper af. Så det startede faktisk med den her, det her design. Hvis jeg lige tager den af, der sidder en løs ring. Lige den her, det er 14 karat guld, der sidder rundt om. Og når man har den på, så kører den rundt. Ja, ja. Ligesom vi går vores daglige tur rundt om søen. Igen og igen og igen, og det er der, vi slapper af og får koblet af og er klar til at lave mad og passe børn og hvad vi ellers gør. Ved en sø, der er der selvfølgelig også åkander og frøer, ja, og vanddråber. Ja, frøen bliver også nødt til at se nærmere på. Jeg tager lige den lille åkande op her, med igen en lille sten, ja, og en fin overflade. Ja. Og så har du så også vedhænget her. Ja. Det minder lidt om, vi talte om på dit værksted, at du havde lavet den der med far, mor og børn. Ja, men det er rigtigt. Ja. Men den er også inspireret derfra. Ja. Og her kan man faktisk se det her med, når vi snakker om valsen, hvordan materialet det bliver hårdere og hårdere og begynder at krakelere. Her har jeg faktisk gjort det, at jeg har provokeret materialet så meget, at det er begyndt at flække ud i siden. Ja. Og det er en bevidst handling, men det er jo så blevet, hvad kan man sige, blødt og sat sig igen, fordi jeg har jo løjet på det og varmet det op siden. Ja. Så det er ikke dårlige håndværker, der er små. Det er simpelthen nej, med det er, vilje. Så det er med vilje. Ja. Og det kan man jo se i alle de andre. De har jo fine, runde kanter. Ja. Men det giver noget, de der processer, hvor man både kan styre det, og der er noget, hvor det er materialet, der styrer. Ja. Det synes jeg er spændende at arbejde med. Det giver sådan et blad udenom om de andre. Ja, ikke? Præcis. Må man tage den her? Det må du gerne, ja. Den her, du har lavet et sindrigt system her på en klips. en hel figur. Ja. En god, hvordan får du lige lavet sådan en? Men jamen, det er det eneste her, som er støbt. Ja, okay. Den er den har jeg støbt af en anden form i sand. Som du selv har lavet også? Nej. Den har du ikke lavet? Nej, den har jeg ikke lavet. Nej. Og den kom så egentlig af, at indimellem, jeg arbejder jo rigtig meget med andres historie og andres følelser og liv, og så tænker jeg, jeg skal have min egen lille prins på fingeren. Selvfølgelig. Så det er en kysfrøende prins. Så kysseringen på den ene hånd, og så frøen på den anden, så, så den det passer det altså også lige mig. Ja. Jeg kunne også godt lige bruge sådan en prins der. Den er bare sjov, ikke? Jo, den er virkelig sjov. Jeg så på din Facebook-side, som du er ret aktiv på, at der var et lille bitte kamera. Ja, det er rigtigt. Ja. Så du laver det lidt... Men det er sådan en lille ting, jeg arbejder med, når jeg indimellem har lyst til at prøve noget andet. Ja. Så øver jeg mig i at støbe, og jeg synes faktisk, det er rigtig skægt. Ja. Men det har været spændende at få lov til at få fingrene i det også her, ja, og se din store udstilling her, fordi nu har vi set lidt til, hvordan du gør det. Der skal man tilbage til det sidste program for at se det. Og det kan man jo finde på YouTube, hvor det ligger. Så men tak fordi, at du gav os et indblik i, hvordan at du laver smykker, Anna Gro. Ja, og held og lykke med din fremtidige virke som smykkemager. Tak. Og jeg vil sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med her, både ned i kælderen til Anne Gros værksted og hen på Galleri Reich, hvor der lige her i efterårsferien er udstilling af en samling af hendes smykker. Husk, I kan se dem alle sammen, alle vores programmer på YouTube, hvor de ligger, så I kan se begge programmerne med Gros smykker. Tak for denne gang.